goddag og velkommen til Styr på dyr med Simon Thyr. I dag skal vi se på en helt særlig race, som skiller sig ud. Hvis vi kigger her, så ser vi umiskendelige spor efter dagens dyr. I sidste uge var de forbi på, hvad man kalder en personaleudflugt. Og så ynder de også at lede efter trøfler. I dag har jeg fået et brev fra svineproducenten Jens Jensen, som spørger: Kære Simon, hvorfor får jeg endnu en konsulent tilknyttet i produktion, hver gang jeg henvender mig til Landbrug Nord med et problem? Og det er et godt spørgsmål, Jens. Og det er det, jeg gerne vil finde ud af i dag. Dagens dyr er den Landbrug Nordske svinekonsulent. Velkommen til. Den Landbrug Nordske svinekonsulent er et typisk flokdyr. De lever i flokke på op til 12 pragteksemplarer og omgiver sig ofte med andre arter inden for konsulentfamilien. Den brønderslevske natur er deres habitat, og her bag ved mig ligger hulen. Og nu synes jeg, vi skal gå ind og prøve at se, om vi kan få øje på nogle af dem. Trøfler, så er vi tæt på. Her har vi dem så. Hver eneste af de individer, som sidder her, er eksperter inde på hver deres område om svineproduktion. Og hvis jeg ser herover, så kan vi se, at det er en ekspert på pattegris. Og hvis vi kigger herover, så kan vi se, at vi har en ekspert. Der var en, der var lige ved at se os. En ekspert på palomi. Hver eneste af de her har deres daglige gang heroppe. Hvis vi skal sætte nogle tal på, så kan de veje ca. 120 kilo, og de kan blive op til 2 meter høje. Jeg tror, de skal til at fodre os nu, så jeg synes, vi skal bevæge os ned til foderafdelingen og så se, om vi kan få fat i nogle gode billeder der. Så hvis I prøver at komme med. Lige nu befinder jeg mig i foderrummet, og man kan se, at der er stor fokus på konsulentvelfærden her, fordi man ved, at en glad konsulent bare yder bedre. Hov, så er det. Han vil være foderekspert, der er allerede nu ved at tegne sig et mønster. Men jeg tror, jeg vil gå op i kontorhulen igen for at udføre et lille eksperiment. Det jeg er i gang med nu, det er at forberede et eksperiment for at se, hvordan dyrene de forholder sig til de her elementer, jeg nu placerer. Hvordan de forholder sig til det. Og de her elementer, det er elementer, der normalt bliver brugt i svineproduktion. Så nu må vi lige... Pas på, vi er nødt til, at de kommer tilbage. Kom. Så, nu kommer de tilbage. Man kan se, det virker meget interesseret i objekterne. Se, nu han flytter på den. Det vil betyde, at det er ham, der har styr på staldindretningen. Og nu ser vi. Han tager... Han... Det er godt nok. Det gider ikke mere. Han kommer herover. Stop. Nu. Nej. Stop. Jeg gider ikke det her. Okay. Stop. Ja. Ja, det er for meget. Kom så. Kom så. Så bliver du væk. Fantastiske dyr. Og for at besvare Jens' spørgsmål, så har vi i dag set svinekonsulenter, som har hver deres ekspertområde. Vi har set konsulenter, som er eksperter inden for foder, pattegris, økonomi og staldindretning. Så når du får en ny svinekonsulent tilknyttet, så er det en specialist, der kan hjælpe dig bedst muligt i forhold til dit problem. Der er endnu få ting om Landbrug Nordske svinekonsulent, som videnskaben stadig ikke kan svare på. Ingen forskere har indtil nu overvejet et paringsritual, og vi ved heller ikke, hvor de går hen, når de når en alder omkring midt i 60'erne. Må ikke vi en dag skal få besvaret de spørgsmål? Tak fordi I så med i Styr på dyr med Simon Thyr.